Noget om en poet af Halfdan Rasmussen. Det kan ikke være mig, der går om i denne nat med en månestråle glorie som skygge på min hat. Denne nat er kun en drøm. Denne drøm er blot en leg. Denne mand er kun et barn. Det kan ikke være mig. Hvad er det, som går omkring med en sjæl, der ligner min? Med en brillestang på næsen og med stille musetrin. Jeg kan se ham, hvor han går. Jeg kan ikke få ham fat. Denne mand, som er en dreng med en månestrålehat. Se, nu standser han og ler. Se, nu bøjer han i knæ, mens han snakker med en skovmus bag et lille kroget træ. Jeg er her, og han er der. Åh, nu flyver han sin vej. Han har store vinger på. Det kan ikke være mig.